da op med. Kirsten, lige et hurtigt spørgsmål. Der har jeg interviewet før jo. Angående, da du var fagforeningsboss. Lidt. I Aarhus. Du har blokeret mig på Instagram. Dårlig samvittighed, mand. Og nu kommer pamperne. Ej, de går ikke hånd i hånd. Hvor er det romantisk. Ej, hatter da. Ej, kommer de den her vej lige forbi her, mon? Ej, hvor er vi heldige. Så kommer banditterne. Ja, hvordan synes I selv, det går her? Ja. Lykke. Har du tid til debat her? Du har med medierne. Du har ikke til folket. Ham skal jeg have fat i på et tidspunkt. Samuelsen. Happy! Hatterda. Bop, bop. Så er vi sure igen. Åh, så er de der. Ja, der er lige nogle af dem, der er gået derfor. Og så er de piger der. Ja, det er nyt. Og der er Støjbær. Hun lever op til sit navn som Støj. Hey, kan jeg ikke lige spørge dig om noget? Hvordan har du det med det med uran i Grønland? Jamen det siger vi nej til fra mit parti. Det gør I? Ja. Hvordan vi kæmper for det? Det er simpelthen ikke kommer tættere op. Altså. Jamen det kæmper vi for hver dag. Ja, det vil jo simpelthen smadre den grønlandske natur, og vil jeg mene også. Og miljøet. Ja, det er fordi, jeg har nogen, der følger med i det op for uran og fra Grønland af, eller fra Grønland angående uran, og de er rigtig bekymrede over det, skal jeg lige sige dig. Ja, især med de ting, man vil hælde ud i søerne og sådan noget, altså affaldsstofferne og alle de ting der. Men det er vi også. IA har været de største nej-siger til uran i Grønland. Okay. Det kæmper vi for hver dag. Tusind tak for svaret. Og en god dag. Hej. Støjbær, kan vi ikke lige snakke lidt sammen her? Hvad tror du, det gavner i samfundet, at du kører den splittelse der? Tror du ikke, det gør, at der bliver mere splittet op? Ja, jeg har øjnene med mig. Det er et spørgsmål, om du har øjnene på, hvad du har gang i. Har du det med dig? Er du ikke bange for, hvad det fører til alt det had, der bliver kørt op? Du er ikke den eneste, der er også en ny borgerlig, for eksempel Stram Kurs og sådan nogle ting der. Jamen, du må da tænke over konsekvensen af, hvad du er med til. Det gør du ikke. Det gjorde hun ikke som sædvanligt. Vi ser, om vi kan få en snak med ham. Østergaard, har du tid til en hurtig? Det skal være meget hurtigt. Du har jeg jo spurgt dig før en gang, hvis du kan huske det angående demokratiet. Det kan jeg ikke. Men, okay. Det var faktisk rigtig... Nej, tak for det. Jeg vil lige bare gerne af. Det blev faktisk en rigtig god video. Så jeg vil prøve lidt igen. Bare det er kort, ikke? Det er kort. En minister er ikke en del af demokratiet. Er det sandt? Nej. Hvorfor ikke? Fordi at Folketinget til hver tid kan udtrykke mistid til en minister. Nu har jeg Nick Hækkerup på video stå og sige, at en minister er ikke en del af demokratiet, fordi han er jo netop ansat af dronningen. Er det ikke rigtigt? En minister er en dronningens tjener? Nej, det er i princippet jo formelt sådan, at det er dronningen, der afskeder minister, men ingen minister kan sidde et flertal i Folketinget overhørt. Og derfor er... Men det er stadigvæk der, hvor beslutningerne altså bliver skrevet under med markedet og med angående magt med minister og embedsmænd og så statsråd selvfølgelig. Men hvis en dronning ikke vil afskede minister, som har mistet i Folketinget, så vil vi have en egentlig forfatningskrise, som vi jo har haft i historien. Kan en dronning nægte at skrive under en lov, hvis der? Ja, altså med det vil kaste landet ud i en forfatningskrise, så tror jeg, vi vil få en grundlovsændring, hvis der var nogen, der gjorde det. Okay. Jamen nu sagde du, at du var travlt, så det var bare lige hurtigt sådan. Tak for det, mor. Ha' en god dag. Har du tid til et hurtigt interview? Sådan, du er formand for FOA, ikke?
fra Danmarks Lærerforening. Danmarks Lærerforening, okay. Hvordan, så kan jeg lige spørge dig angående skolereformen. Hvordan synes du, det går sådan med den? Nu ser jeg rigtig mange børn gå ned på striber, og mange bliver stresset af børn. Er det ikke noget, der skal ændres? Jo, vi har nogle udfordringer ude i skolen. Det skal vi have ændret. Der er også alt for mange lærere, som har valgt skolen fra, så det skal vi ændre. Det håber jeg. Politikerne, de er i gang med lige nu. Så tænker jeg over en ting. Nu ved jeg, nu går jeg meget op i det trådløse med netværk og sådan nogle ting der. Har I nogensinde tænkt over, om det trådløse netværk er med til at påvirke eleverne med stress og sådan nogle ting? Har I lavet nogle undersøgelser på de ting? Jeg har lavet mange undersøgelser på, og det tror jeg, at jeg har konkluderet, at det kan man ikke konstatere, at det har nogen virkning. Men der var ikke nogen langtidsvirkende effekter. 4G har jo ikke været her i 100 eller 50 år, så man kender ikke langtidsvirkningerne af det. Så i realiteten, så er børnene faktisk været lidt forsøgsdyr, som vi andre også er det. Kan man ikke sige det sådan lidt groft? Sådan er det med mange udviklingsting her i samfundet. Jo, men burde den der sikkerhedsprincip ikke komme i første grad, synes du, når det gælder børn i hvert fald? Ja, det vil jeg da også mene. Bob, Bob. Den grønne studenterbevægelse står der. Det er vores fremtid. Virkelig? Yes. Tak. At yde, det er at tjene. Det er ikke at herske. At yde, det er at tjene. Det er ikke at herske. Jeg ved ikke rigtigt, hvad der sker herindefra. Og jeg synes, det er sørgeligt i dag som i dag. Folketingets åbning. Og så ser man så meget politi. Beskyt fredelige demonstranter. Rigtig hjertelig velkommen til Christiansborg, Mary. Børnefattigdom bryder vi os ikke om i Danmark. Ole Birk, har du tid til en snak? Og du har. Ole Birk, hvad skal du da? Har du ikke tid til en snak hurtigt? Arbejde, så skal du herind og snakke med mig, du. Så skal jeg give dig arbejde. Det er hjernearbejde. Tænke-tænke-gymnastik. Mette, har du tid til et interview? Jeg har lige hurtigt nogle spørgsmål. Lige sådan om samfundsspørgsmål. Nu har jeg bare lige et hurtigt sådan spørgsmål, jeg finder et her, og jeg er lige sådan hurtigt. Politikerleden, der vokser. Ja. Hvad er din mening om det, og hvad mener I, der kan gøres ved den? Er I selv skyld i den, eller er det bare det dumme folk, der brokker sig konstant over det meste? Det er jo et fælles ansvar. Altså det handler om samtale mellem borgere og politikere. Det er selvfølgelig først og fremmest også selv som politiker, som skal tale ordentligt og tale sammen med befolkningen, og ikke tale hen overhovedet. Og det, men det er jo det, der tit sker, at det gør I jo sådan set, altså, hvor at folk slet ikke høres. I skal jo heller ikke lytte efter folk, når det kommer til stykket jo. Paragraf 56. Hvis ikke vi lytter til folk indimellem, så får vi heller ingen samtale. Men hvad er paragraf 56? Den siger jo netop, at en politiker er ikke bundet op på nogen af deres egen overbevisning. Det er ikke bundet op på vælgernes overbevisning. Hvis man nu skal have en egen overbevisning, så er det nok også meget god idé at tale med folk om, hvad der rører sig, og hvad folk selv er også. Det er rigtigt. Men det burde I også gøre så, fordi der er mange folk, der bliver presset hver eneste dag i alt det job, som for eksempel Liberale Alliance står for. Var det ikke en idé at se på, hvad I faktisk gør? Jeg arbejder på industri. Hej, dit navn var? Jan Rytkjær Kallesen. Og fra Dansk Folkeparti Sønderborg, yes. Som jeg forstod det. Jeg har et spørgsmål. Hvad siger I til den splittelse, som der skabes i samfundet fra en god del politikere og en del privatpersoner? Dem er også agenda. Altså, jeg tænker på, at nu kører Dansk Folkeparti rigtig meget flygtningehets og sådan nogle ting der, på indvandrere og sådan nogle ting der. Er I, tænker I overhovedet over, hvad det kan medføre i samfundet, at man får lavet en splittelse? Er I ikke bange for, at der er nogen, der reagerer, så det kan ende med en form for borgerkrig eller et eller andet derudad? Vi havde altså stort, du skal lige love dig for. Nej, det tror jeg ikke, det kommer til at ske. Ja, det og, tror nu, jeg. Og nu har du jo også set, at der er mange andre partier, der er med på vognen. Ja, jeg skal lige sige, det er selvfølgelig ikke kun Dansk Folkeparti. Der er selvfølgelig også de nye borgerlige og stram kurser. Ja, og du er også socialdemokrater. Ja, også, og de tager også ansvar nu. Fuldstændig. Ja. Jeg ved ikke, om det er at tage ansvar og køre hets på folk, fordi jeg har det sådan lidt, når man kommer og siger, at man er mod, ghettoområder, og hvor man er imod et parallelsamfund, at man så laver en dobbeltstraf i ghettoområdet. Er det ikke selv at lave en parallelsamfund, når det kommer til stykket? Altså, nu er jeg ikke så meget inde i den der ghettopakke der, okay. Der, fordi jeg er ikke ret stor før. Okay. Men altså, jeg støtter den jo selvfølgelig. Ja. Så du støtter noget, du faktisk ikke ved, hvad er? Ja, nej, det vil jeg ikke sige. Ideen er med den, det er, men, at vi ikke skal lave de der parallelsamfund i bestemte områder. Men det er det ikke det, der sker præcis, når man laver en dobbeltstraf? Eller vil lave en dobbeltstraf, eller vil tvinge børn i børnehave? Nej, det mener vi jo ikke, det er. Men det er jo facts, er jo der. Nej, for nu får vi dem jo delt ud blandt befolkningen. Hvor skal de flytte hen?
Jamen, det må vi jo så finde ud af. Men du ved jo også lige så godt som mig, som huslejen er jo enormt dyre, hvis man ikke bor i et boligselskab på den plan. Og at den almindelige boligleje rundt omkring i landet, den er jo eksklusiv. Men nu ved jeg godt, det er særlig ekstremt i København. Det er jo ikke sige, at de skal bo i København, altså. Det siger man måske altså eksportere fattige ud til landet. Det skal vi ikke, men altså... Men det er det, de ender med. Det er frivillighedens vej, jo ikke selvfølgelig. Det er jo ikke frivilligt, hvis der ikke er råd til det, og der, nej, man er presset altså ud i det. Det vi gør, vi fjerner nogle af de der ghettobyer. Ja, det er dem, vi fjerner, og så bygger vi jo noget nyt. Ja. Altså, som de bliver... så får mulighed for at bygge ind i og flytte ind i. Lige præcis, ja. Hvad er så forskellen for at rive noget ned, hvis de alligevel skal flytte ind igen i samme bolig? Jo, de skal bare ikke bo så mange på samme sted. Er vi? Er det bestemte typer mennesker, der ikke skal bo der, eller? Nej, det ved jeg ikke. Det skal jeg ikke udtale. Okay. Jamen, det var bare lige sådan et hurtigt spørgsmål, fordi det vidste, det var sådan noget, I lige står for alle de ting der. Så, men du har ikke ret i, du er selvfølgelig ikke det eneste parti, der har det sådan der. Og selv Socialdemokratiet er blevet den vej lidt også, vil jeg sige. Ikke så? Det er det. Du kalder det så ansvar, jeg kalder det så uansvarligt. Ja. Og at det netop skaber en stor splittelse i samfundet, og som vi ikke har brug for. Og det er det jo derfor, at vi er forskellige. Ja, så men derfor kan vi også snakke. Så, tusind tak for det, og have en god dag. Tak, hej. Er det jo, jeg skal lige hen og filme ham der. Hvis du står lige der, så må du gerne. Jeg vil godt lige hen og sige, hvad de snakker om. Det kan du se derfra. Jamen, jeg skal have lyd med. Ja, men så må du... Du behøver ikke at røre ved mig. Nej, du skal bare blive stående her. Han laver ikke så meget interview, fordi han lavede interview deroppe. Det er ikke interview, så der er ikke meget tid til. Jeg prøver lige hurtigt. Lars Lykke, kan du ikke forstå, at det ikke er ærligt, at du ikke er i top 10 der på? Lykke, har du tid til et interview? 2 minutter? Har du 10 sekunder til den her, Lars? Lige et hurtigt spørgsmål, Lykke. Du behøver ikke at røre ved mig. Det skal nok være med. Tak skal du have. Lykke, har du ikke tid til et interview? Ej, hvor er han i tjerne, ham her, der står foran mig hele tiden. Lykke, har du ikke tid til et interview hurtigt? Folkets mand? Nå nej, det var du ikke. Det er sjovt, alle andre får lov til at gå op til dem, vi går bare ikke. Så nu går jeg op til ham. Emil, kan ikke lige få hurtigt interview angående social kontrol? Jamen, hvor mange penge er der i børn? Fordi de bliver jo stjålet fra os forældre i stor stil. Jamen, det gør det. Nej, det har jeg jo snakket med dig før herinde. Kan du ikke huske det? Jo, på 13, ikke? Jo, ja, ja. Så vi, ja. Emil, kan jeg ikke lige få lov til at spørge dig om noget med social kontrol? Jeg kan gå med dig på vejen, hvis det er. Du snakker om, at I ikke vil skabe social kontrol, men er det ikke præcis det, I er med til at skabe social kontrol? Hva? Kan du ikke lige svare hurtigt på den? Hallo? Juhu? Hallo? Folk, jeg snakker til dig? Hallo? Juhu? Tav som sin vanlige. Kan jeg få lov til at stille dig et spørgsmål? Det er om russerne. Hvorfor tegner man hele tiden et billede af, at russerne kommer? Hey, jo, lad mig lige snakke en gang. Kan det passe, at du nævnte til folkemødet på Bornholm, at russerne lavede øvelse, og de gjorde det ikke alligevel? Er det bare noget, du har sagt? Er det ikke korrekt? Er det korrekt? Er det ikke korrekt, at du løg om, at russerne holdt øvelse over ved Bornholm, og det gjorde de ikke? Er du russer, ven? Må jeg se de skilt engang? Alt politik er klimapolitik. Den grønne studenterbevægelse. Yes. Kanon. Tak. Anders, har du tid til et interview? Nu har jeg spurgt dig i 3-4 år i træk, om du har tid til et interview. Du har aldrig tid. Anders Samuelsen, har du tid til et interview? Samuelsen, juhu. Hvordan er det at spille dobbeltroller som minister af Liberal Alliance? Juhu. Handler politik om facts, eller hvad der sælger bedst af politik og ens egen overbevisning? Politik burde handle om ens egen overbevisning. Det vil sige, at facts har intet med politik at gøre? Jo, det har det også, men man finder
tager udgangspunkt i facts, når man argumenterer for ens egen overbevisning. Hvad så, hvis man finder noget, der er, går imod en altså overbevisning, der er facts? Skal man så ikke se på den som facts, og så skyde sin egen overbevisning ned? Man skal i hvert fald tilpasse sin egen overbevisning til fakta. Ja, det kan vi godt være enige om, så. Ja. Jamen, der er også eksempler på, ja, at man har ændret på nogle ydelser, fordi at fakta viste, at det ikke holdt det, man troede var rigtigt. Okay. Ja. Jamen, det var bare lige sådan hurtigt det. Jeg havde selvfølgelig masser, men jeg kan sgu til, at du har lidt travlt. Du fik lidt. Jeg fik lidt. Ja, var... Bertel Hårder? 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 Bertel Hårder? Morten vil gerne snakke med dig. Kan jeg lige få et hurtigt interview? Nu skal jeg sige noget. I skal lade være at råbe efter folk her. Jamen, jeg er nødt til at råbe for at få fat i dig. Det er dumt. Jeg kan jo ikke vise det til dig. Hvad er vores børn, der bliver ødelagt af alt det? Det er slet ikke mit område, det har vi også snakket om før. Helle, det kan ikke blive ved med at gå, at det er ødelagt. I er, der er jo ikke fremtid i Danmark, for det er ikke meget, du skal have fat i. Skal fat i ham? Nej. Skal fat i vores socialordfører om det der? Klause, kan jeg ikke lige snakke med dig hurtigt? Angående mig, jeg har et spørgsmål. Hvor stor indflydelse har magteliten? Dertil de rigeste og de store koncerner og organisationer som DI og DA, og jeg selv frimurer. Hvor meget indflydelse har de i dansk politik, når det kommer til stykket? Store eliten har for meget indflydelse i dansk politik i forhold til almindelige mennesker. Hvad kan vi gøre som befolkning mod det? Stemme på nogle partier, som ændrer det. Men er det ikke bare sådan, når man stemmer på parti, så er det sådan set bare en sikkerhedsventil for netop den store overordnede politik? Nej, det er det ikke. Det er det, jeg har set de sidste mange år, synes jeg, hvor man ser både, at dem, der kalder sig røde, de er ikke så røde. Jeg ved godt, I måske er lidt mere røde end Socialdemokratiet, ja. Men for at regere, så hvad så angående statsministerposten? Nu ved jeg godt, I selv vil have statsministerposten, men hvis I ikke får flertal til det, vil I så stadigvæk stemme på Mette? Hvis ikke vi selv får flertal til at danne regering til Venstre, så vil vi gå i forhandling om at få dannet den regering, der er mulig, og som er den bedste ud fra den måde, befolkningen er sammensat. Og det er netop for at få lidt af jeres indflydelse med? Ja, og for at forhindre diverse katastrofer. Så dertil, så kan man jo også sige, I er jo en slags sikkerhedsventil, fordi I er jo nødt til at sælge ud. Det er ikke pinde. Jo, lige op, ikke? Det er vi. Det er vi ikke nogen sikkerhedsventil, fordi at vi giver folk hver eneste gang, der er valgt mulighed for at sammensætte folk til en måde, hvor vi kan få lov at bestemme. Og så kan jeg love dig for, at eliten vil få frataget sit magt her i landet. Jo, jeg skal se det, før jeg tror på det. Men tusind tak for det, Pelle. Tak skal du have. Joachim, hvordan synes du, det går så med det pres, du ligger på mennesker? Sådan I arbejder og sådan noget der med, at folk bare skal arbejde og sådan noget. Tror du, arbejde går fri? Tror du, arbejde går fri? Hvad? Wi-Fi er ikke sundt. Det må ministeren have. Prøv at sige det videre. Kan jeg få lov til at spørge om et spørgsmål hurtigt? Det skal gå meget hurtigt. Jeg er bare forbløffet, danske folk, privatmand. Jeg tænker på transport. Det er også noget med himlen at gøre. Flytransport. Har du lagt... Flytransporten, den ligger internationalt. Man kan ikke lave national lovgivning. Vi presser på for, at der bliver en aftale. Har du lagt mærke til, hvor meget det faktisk sviner dig op? Altså nogle gange, jeg ved ikke, om du har lagt mærke til, hvor... Jeg synes, det er rigtig alvorligt. Der kommer desværre alt for store CO2-udledninger fra transport generelt, men ikke mindst fra fly. Også fra fly. Så du har lagt mærke til, er det noget, jeg tænker at tage op på et tidspunkt og kigge på? Kan det være det godt? Tusind tak for svaret. God dag. Okay. Morten. Hej så, hvordan går det, Kip? Det er jo Kip fra Jobcenterets Offer, vi lige har siddende her. Ja, jeg kom sådan lige forbi, jeg var lige inde i byen. Ja. Ja, der er ikke noget specielt program ude, og vi står og demonstrerer her kl. 16.30. Ja, præcis. Så jeg tænkte, at jeg kører lige ind og ser, hvad der sker her. Jeg regner jo med, at du var herinde. Ja, ja, klar. Ja. Nu så jeg jo godt din udsendelse her forleden dag, eller med debatten der. Ja. Jeg synes godt nok, det, hun var noget, hende der, hvad hun hedder. Ja, hun var Linda. Ja, hun var godt nok syg at høre på dig. Det var ikke så nemt. Jamen, jeg skal lige sige, at jeg synes, du taklede den rigtig godt der angående det der. Ja, især med dit svar, der er sådan noget. Og også især med, at du råbte igen. Ja, ja. Altså, jeg synes, det skal du ikke bare sige, nej, jamen, det er også okay. Du sagde det igen med mund, så det synes jeg er helt fint. Så. Ja, jeg gjorde det med de følelser, jeg havde med i maven. Og, det skal man også, og ja, det skal man sgu også. Og det var lige der, hvor jeg var. Ja, ja. Og jeg synes, de er ganske hårde der, lige med det der på. Jamen, du ser det ud til, at du godt kan arbejde sådan nogle ting der. Hallo. Ja, du ser også meget godt ud. Ja, det er derfor, jeg kommer kørende i en spasser jeep, altså. Det er det. Hvis sådan, du ikke lige kommer forbi dig, så kan du se det. Ja, lige præcis. Det kunne være fedt, hvis hun gjorde det, var. Ja, men det gør hun nok ikke. Nej, desværre. Nej. Ja, jeg ønsker jer held og lykke derovre i dag også. Og selvom du ved, jeg er mod partierne der, så skal jeg have en held og lykke alligevel. Tak skal du have. Vi ses, Kim. Det gør vi. Er det dejligt. I lige måde. Hej. Hej. Hvorfor er du kommet her i dag? Det er ren og skær, fordi jeg er træt af de politikere, og hvordan de kører spillet, og hvordan de simpelthen leger med folket.
Så jeg er ingen for at stille de spørgsmål angående, hvad de er gang i, forskellige slags spørgsmål angående det sociale politiske miljø og klima og krig og altså en god del blandet spørgsmål, jeg har forberedt mig for netop at udspørge omkring det, hvad de har gang i og hele ting der. Så jeg er rent og skal ikke have flere utilfreds med, hvordan de er der. Hvad synes du om det repræsentative demokrati, vi har her i landet? Jeg er meget imod det. Jeg stemmer ikke selv, som sagt, fordi at jeg mener, at det repræsentative demokrati er at lege med folket, hvor vi som folk hele tiden skal overlade en stemme til nogle få, der så kan gøre, hvad de vil. Og det er jo, de skal lytte efter folk. For eksempel paragraf 56 i grundloven siger, at en politiker ikke bundet op af sin vægers overbevisning, men kun af sin egen overbevisning. Så jeg synes, det er lidt at lege med folket, fordi de kan jo bare sige, og sige hvad de vil op til valg for derefter og gøre det modsatte. Så jeg er meget imod repræsentativ demokrati. Jeg går mere ind for det direkte og lige mere demokrati, hvis man kan sige det sådan. Hvad hvis du skulle opfordre folk til her ved næste valg at gøre noget, hvad skal det så være? Ikke stemme. Simpelthen stop med at stemme. Det vil være et af de reelle pres, fordi systemet lever sådan set af stemmeprocenten. Hvis man kan se det sådan, at hver gang man afleverer sin stemme, så er det faktisk, at man skriver en kontrakt med systemet de næste 4 år eller indtil næste valg. Og det kan de leve på i de 4 år eller indtil næste valg og sige, at det er folkeligt afstemning af demokratisk valg. Så jeg er ret sikker på, at nu er der ikke nogen lov i Danmark, der siger, at hvis den er nede på 60% for eksempel, på 60%, at så ugyldigt, det findes der ikke nogen lov om. Men det vil sende et klart signal om, at der er stor utilfredshed derude, når det kommer til stykket. Så, ja. Hvad nu, hvis man vil stemme alligevel? Hvad vil du så opfordre en til? Så vil jeg opfordre til at stemme på dem, der stemmer, hvor de har hjertet på rette sted, i hvert fald, og empatien i orden. At det er med mennesker, der står ind for, hvad de siger, og gør, hvad de siger. Altså simpelthen er med hjerte og empatien, altså mangfoldighed og alle de ting der, som jeg ser det, kærlighed og alle de ting der. Så det er, hvad jeg synes, man skulle gøre, hvis det endelig var, hvis det absolut skal stemme. Men min første prioritet er, at man slet ikke skal stemme. Men hvis man har valgt det, så det synes jeg altid, at jeg er op til folk selv, at blive bestemt selvfølgelig. Så burde man stemme efter hjerte og til dem, der har hjerte og empatien. Så. Tusind tak. Det var så lidt, og fortsat god dag. Tak, og i lige måde. Hvor kom I fra? Jamen, det er fra Dekodoksen. Og jeg er ved at lave, jeg sender bare en hype ind fra omkring, hvad der sker, og så har jeg spurgt nogle politikere om nogle spørgsmål og sådan ting, jeg sørger for. Og det er det eneste, der ligesom foregår, at finde nogle professionelle svar. Ja, der var nogle af dem, der var sådan lidt tamme, men der var også okay svar imellem. Jeg synes, en af de groveste, det var måske den fra, han var dog politiker, han er lærernes formand, Bunde der, hvor jeg spørger om noget trådløs i skolerne, fordi der er jo masser af trådløs, om det er 60 år, også med børn og sådan ting, ja. Så spurgte jeg om vi har tænkt over de ting, ja. Nej, fordi der var ikke nogen at prøve at prøve ud. Det var faktisk, at sige, men der er ikke nogen, der kender langtidsvirkningen af det. Ja, hvad tænker du på? Med mobilsmålen, ja. 5G, 4G og alle de ting, der vi arbejder med. Og det er der jo i skoler, som ting der. Og så jeg spurgte om man ikke var klar over, at børn egentlig i realitet bare nogle forsøgsvirkninger. Jo, det vidste man godt, de egentlig i realitet var. Det er sådan, at det er man ikke til alle tider. Mange gange er vi jo. Men det skal man ikke være. Det synes jeg, da vi købte, så kom automobilen, så sagde man... Ej, jeg synes, det er det, jeg har til. Jeg synes, det er noget andet. Så store tykker. Det er det, jeg bestemmer. Det er rigtigt. Ja. Du var en gang på hele ungdomsholdsskolen. Ja. Det var et skærk. Ja. Det var spillet med. Nå, det var godt. Men jeg har tænkt at sidde og snakke. Ja. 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 Du kan bare få EO. Nej, EO. EO, ja. Ungdomshøjskolen. Ja. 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 Vi er altid eksperimenter, tror jeg. Så ja, ja. Det er klip til alle tider. Jeg synes bare, det her er så et vigtigt område, der indgår det med børn og sådan noget der, med det der trådløs og sådan ting der. Men ikke også bare det, men også med stressen og skolereformer og alt det ting, så der er virkelig pres på. Man siger, at først skaber vi ting, så skaber de os. Altså, du har skabt nogle ting, og de medfører sig det også. Du medfører, det medfører nogle omstændigheder, som er enten af dem. Det er derfor, det er så vigtigt at tænke sig om, før man skaber dem. Man bliver forbavs, når du kigger sådan her over. Ja. Og så tænker man, og alle de der mennesker, der skyder ud, der er slet ikke lavet noget brug, hvor det er hyggeligt at være, hvor det er vinden ikke blæser. Det er slet ikke tænkt på, hvis du er ude. Det er som om det er et tidspunkt. Ja, så er det jo halvfærdigt ugennemtænkt. Fordi det lyser, og hvor de kan sidde lige stille og snakke sig. Så kommer alle det der røgfri, så kommer det pludselig, så bliver det et problem. Så
Det er mærkeligt, at man ikke har tænkt det ind. Ja. Halve løsninger. Det er bare umenneskeligt. Jeg tror, man har mistet hjertet i de her ting. Og det må jeg lige læse, når jeg kommer hjem til Lotte, den her. Helle har lige været ude i ærne for mig selv, så jeg har til gode at se de sidste timer, du ser sammen rundt. Jamen, det bliver selvfølgelig gemt efterfølger her, så man kan se det igen og igen her, så hvis jeg er live, det er rigtigt. Nå, så folk, er det så live også nu? Ja, det er sådan live lige nu, altså. Hvor sender du ind? Til på Facebook. På Facebook? Morten Vitter, det er min profil, så. Du har sin egen kanal? Ja, profil er det bare fra, sådan set, så. Ja. Du interesserer dig for det slags teknik? Ja, jeg har stået her. Det er 6. år i træk, at jeg er herinde og spørger politikere. I starten, der var det sådan noget med, at vi stod og råbte af dem, totalt bare svinede dem. Det kommer jo ikke så langt med. Nej, nej. Så nu prøver vi nu med tilbage i stedet. Åh, hvor godt, mand. Det er jo skide godt. Ja. Så er I kommet videre. Ja. I stedet bare var skide fulde og råbte. Nej, nej, jeg drikker ikke til det sidste. Men vi stod sådan og råbte ligesom nogle fulde bøger, hvis man kan sige det sådan. Jo, det kan man godt sige. Men det ved vi godt, det hjælper heller ikke nogen, fordi så gider de jo slet ikke at snakke med en. Nej. Så nu er det blevet sådan lidt de sidste par år, og så også i år, så er det bare mere spørgsmål, man snakker med dem i stedet for. Ja, ja. Så hvis de ikke gider snakke, så kan de godt få et ro, selvfølgelig. Jo. Men, at man skal altid huske, at man skal op for sorgen. Ja. Det gælder da alting. Det burde de lære noget af. Ja, det kunne man sige. De er jo så fat til at det der. Ja, det må man sige. Hey, Jonas. Og det er godt, at spørge. Man skal spørge pænt, så får man også gode svar. Ja, som regel dog stak de fleste af. Men det er fordi, de ved, jeg er kritisk, rigtig kritisk mod dem. Fordi jeg har ingen hemmeligheder, hvad det angår spørgsmål. Fordi du har heller ikke nogen stor udbredelse. Nej, jeg tænker heller ikke partipolitisk, når jeg snakker med dem. Netop, fordi jeg stemmer ikke selv, som sagt. Men jeg er bare kritisk mod dem over hele linjen, når det kommer til stykket. Så det er sådan set. Hvor står du så selv på? Jeg stemmer ikke. Men jeg er mest, altså, hvis vi snakker, fordi jeg er mest med menneskelighed og mangfoldighed og kærlighed og vi skal passe godt på mod jord og alle de ting der, så nogen vil nok sige, det er nok venstrefløjen, men jeg føler ikke nogen, der er ikke nogen partier, der kan have patent på de ting der. Nej, det er en universel lov for mig. Skal vi ikke lave en triple selfie? Ja, vi skal da. Det er der en universel lov. Det er det. Hvad er det så, jeres kammerater, de er deroppe? Det er, jeg troede, det var, fordi... Er det nogen andre, der holder event? Det er nogen fra... Det var dem fra... Natur. Ja, studenterforeningen. 10-14 mennesker har de simpelthen fået lov til at politiet og security her. Jeg synes, jeg er ja, i disse tider med utrygtskabende romanejer, så synes jeg, det er helt vildt. Hvis man før pænt, så må man godt. Ja. Han danser også fint på trappen, vores ven derovre. Vidste du, at du får græs? Og det kan jeg da forestille mig, Philip, det må være til at brejse over. Og... Hey Jonas, det er en hilsen fra Bo Skånstrøm. Hey, Bo, hvis du er der, smak bold.